Hej drenge og piger, velkommen til Speaking Specs. Endnu en gang min tredje video. Jeg må håbe det fortsætter jo. I dag, som I nok har læst, kunne jeg forestille mig. Hvis I ikke har, så er det noget tilfælde I kommer til den her video, vil jeg sige. Men i hvert fald så skal jeg vise jer i dag, hvordan I kan putte mere hukommelse, eller som man siger mere RAM, så jeres Minecraft kan køre hurtigere. Altså I dedikerer mere RAM til jeres Minecraft. Der er et par stykker der har spurgt om det, eftersom også mig selv har prøvet at Minecraft lagger meget på grund af at den har nok RAM til at køre på. Og derfor vil jeg i dag vise jer hvordan I kan dedikere nogle flere RAM til Minecraft, så det kommer til at køre meget bedre. I skal faktisk bruge et eksternt program, som hedder Magic Launcher. Det er ikke Minecraft der har lavet det, det er en anden der har lavet det, men det fungerer præcis på samme måde som Minecraft. Det hedder Magic Launcher, som jeg sagde, og det gør at I søger i altså Google eller hvad fanden det er for en søgemaskine I har. Jeg søger i Magic Launcher. Der har jeg så snydt lidt og skrevet det i forvejen, fordi jeg skriver langsomt, så jeg vil ikke bruge jeres tid på at I skulle se at jeg skrev det. I hvert fald I tager den øverste her, som er Minecraft Forum, og så kører I ned, og så er der en fin lille blå tekst der, et link, der hedder for Windows. Den trykker I på, og så ved hjælp af lidt computermagi, så bliver vi født ind på AdFly, og det tager altid 5 sekunder, sådan er det jo. Det må vi bare leve med. Og så trykker du bare skip ad, som I plejer. Så her under det her billede, jeg ved ikke hvilket billede I har, men det er det her jeg har nu. Der er sådan en blå tekst, hvor der står Download Magic Launcher 100exe. Den trykker jeg på. Undskyld, jeg er snotter sådan, det er pisse for kød, den er ikke undskyld. Og så får I den her nede i hjørnet her, den her Magic Launcher. Den trykker jeg bare på. Det kan godt lige lukke det her, det skal vi ikke bruge længere. Og så kører I den bare. Og bare roligt, det er 100% sikkert, det her det er ikke en virus. Jeg har brugt det på alle mine computere, jeg har forholdsvis mange, og der er ingen af dem, der er gået i stykker af det nu. Så jo. Først og fremmest, så kan vi se, at selve vinduet minder en del om det normale Minecraft setup. Det er også lidt anderledes, og det tror jeg mange af jer vil give mig ret i. Vi har alle de her ikoner her, hvor først er Minecraft Wiki. Der er noget Minecraft Forums, The World of Notch, ham der har lavet Minecraft, han har sin egen, hvad kan man kalde det, en slags blog. Der er der Twitter, der er Reddit, og så er der selvfølgelig det normale Minecraft, som I ser når I åbner det, ja, normale Minecraft. I skal først og fremmest skrive jeres username og password hernede, eller jeres brugernavn og kode. Normalt så gør Magic Launcher det for jer. Der er tilfælde hvor den ikke gør det, så må I bare lige skrive det ind selv. Det tager ikke lang tid. Eller det burde det ikke gøre i hvert fald. Efter I har gjort det, så går I ind i setup, som er her, lokaliseret hedder det, øverst lige over options. Så trykker jeg setup. Hvis I har mods på jeres Minecraft, så kan det ske at de dukker op her i de her to bokse. Det er fuldstændig lige meget. Det har ingenting med det vi skal gøre nu at gøre, så det skal I se bort fra. Vi skal til gengæld gå ind i den der hedder Advanced heroppe, og der har vi sjovt nok lige en der hedder Memory her. Yes. Jeg har den stående til 1000 megabyte lige nu, som er 1 gigabyte RAM. Standard er 512 megabyte. Det vil alle stå på, medmindre jeg har været rode med det her før. Hvis vi lige skal finde ud af hvor meget RAM, eller hvor mange RAM vores computer har, så går jeg bare ind i computer her, send systemegenskaber, og så kommer den her op, og der kan I så se at min har 6 gigabyte. Det er en forholdsvis, jeg vil sige, svag computer, men den er heller ikke stærk. Så jeg har 6 GB RAM at gøre med. Men eftersom en computer bruger en del RAM på at løse forskellige opgaver, så er det begrænset hvor mange RAM du har du kan bruge. Og det er sådan set bare at prøve sig frem. Jeg ved at min computer ikke kan trække 100 eller 1500 megabyte som 1,5 GB. Det ved jeg at den ikke kan trække, fordi det har ikke nok RAM til. Så jeg vil bare vise jer hvad der sker hvis I sætter den til for mange RAM. OK, login. Så får I den her skærm. I skal ikke være bekymret overhovedet. Det eneste der står er sådan set at I har brugt for meget hukommelse. Computeren har ikke den mængde hukommelse som du gerne vil have at Minecraft skal bruge. Derfor kan Minecraft ikke åbne. Så trykker I bare close, gå ind i setup, gå ind i advanced, og så sætter I bare det her tal ned. Jeg ved at min computer kan køre den på 1000 megabyte, altså 1 gigabyte RAM. Det trykker jeg bare OK til, login, og så logger den ind på Minecraft.
Det er sådan, det virker. Meget, meget simpelt. Det kan vi godt lukke igen. Det er der ingen grund til især. Men jo, det var sådan set det, jeg vil vise jer i dag. Og tusind tak, fordi I så med. Helt ærligt, det tak. Jeg håber, det hjælper. Jeg håber virkelig, det hjælper. Jeg ved ikke, om I har hørt om det. Den nye Raspberry Pi, der er kommet. Den nye minicomputer til 300 kroner. Sådan cirka, det kommer an på, hvor du køber den hen. En sensation inden for teknikverdenen. Jeg har lige modtaget den i dag, så der skulle meget gerne, meget snart, komme en video op, hvor jeg lige starter den første gang, for at se, hvordan det hele fungerer. Så håber I ser med, og så ses vi forhåbentlig igen. Det var Speaking Specs, og vi ses altså.